Vi skal nu binde en rejeflue. En super lækker, men også forholdsvis enkel rejeflue. Vi binder den på en lille stængerkrog med en dubbing. Meget langfibret syntetisk dubbing. Vi starter med lige at køre bindetråden på krogskæftet. Så tager vi noget flash. Vi tager en 3-4 tråde. Binder på. Bag til her. Tager lige de bagudvendte. Lige at klippe af en lille smule længere end krogen. Så tager vi lidt rev. Vi tager lige og fjerner de bløde underhule der. Og så binder vi den til her. Klipper overskuden af, og så tager vi de resterende flashfibre og vender bagud her. Dem tager vi så lige og klipper i lidt forskellige længder, så de ikke snor sig sammen. Så tager vi nogle rejeøjne. Lige binder på hver side af krogen her. Så for at fæstne dem godt. Så kører vi tråden bag til her. Lige laver en dubbingløkke. Og kører bindetråden frem igen. Så tager vi dubbingtwisteren. Og så tager vi vores langfibrede dubbing her. Og kører ind i. Og bare put rigeligt ind i. Således. Og så tager vi et snor. Rigtig godt. Sådan. Tager vi lige med vores hakkelklemme. Holder det, så det ikke løber nogen vejene. Og så tager vi lige med en dubbingbørst. Lige og river fibrene lidt ud. Således. Og så kører vi rundt her. Bag til. Sørg for at fibrene de ligger bagud hele tiden. Og så kører vi bare fremad. Mens vi hver gang lige sørger for at hjælpe fibrene bagud. Så fæstner vi herop. Således. Lige giver den en dråbe lak. Så har jeg på omgangen. Og afslutter. Så tager vi bare lige med dubbingbørsten. Lige og børster fluen godt ud, fibrene godt ud, så de bliver